Jeg vil lige prøve at vise, hvordan man kan tage en reference ind i Mendeley og eksportere den, så man kan få indsat det i LaTeX ved hjælp af BibTeX. Først og fremmest åbner man Mendeley og finder den artikel, man er interesseret i. Nu har jeg fundet en her af Thomas Suk. Så kan jeg højreklikke på den og sige Copy As, og så LaTeX Citation Command. Der er også en kort genvej til det med Ctrl-K. Og så kan jeg indsætte den over i min LaTeX Editor. Jeg skal selvfølgelig lige have et dokument, der passer til, så vi kan lave en artikel, og så bare begin document og end document, og så skal vi lige have smidt nogle få ting ind ekstra her. Der er en bibliography style, der tager jeg bare en af de simpleste, der hedder unsorted. Og så skal vi have et sted, hvor vi har eller referencelisten. Og der skriver vi så bare bibliography på det sted i dokumentet, vi gerne vil have indsat det. Og så skal vi give den navnet på den BibTeX-fil, som kommer over fra Mendeley. Den skal vi lige have eksporteret først. Det man gør i Mendeley, det er egentlig, at man går ud og enten vælger den ene ting, man skal eksportere, så kan man gå op i filer, og så sige export, Ctrl E, og så vil den eksportere en BibTeX-fil. Og så skal jeg så lige have fundet det rigtige sted. Mendeley test var der. Og så skal den så match med det navn, jeg benytter inde i LaTeX-filen. Nu siger jeg save. Og så kan jeg prøve at se, hvordan filen dukker op herover. I den samme mappe. Jeg kan lige åbne. Åbner vi den inde i TechWorks for eksempel, så kan vi se, at den er sat op her. Og så er der et ID til artiklen. Den label, artiklen har fået. Og det er så den, man bruger, når man refererer til den. Og det er den, jeg har indsat heroppe ved hjælp af site-kommandoen. Så nu bør jeg i princippet kunne køre den igennem PDF-LaTeX. Sætter den op derovre, og til at starte med, så viser den bare et spørgsmålstegn, fordi den ved ikke helt, hvad der er tilfældet. Jeg kan oversætte den en gang til, der sker ikke mere. Så skal jeg have kørt det igennem BibTeX, for at den kan hitte ud af, hvad der sker med referencerne, og til sidst, så kan jeg køre den igennem PDF-LaTeX igen. Det skal jeg gøre to gange, og så er det faktisk ved at være på plads. Så nu har jeg indsat en reference i et meget lille LaTeX-dokument. Det håber jeg, I kan bruge til noget.